For mange år tilbage, faktisk helt tilbage til starten af 1800-tallet, var der ikke grænser for, hvor flot og skønt Danmark og den danske natur var, og man satte ikke spørgsmålstegn ved Gud eller samfundets opbygning generelt. Men i løbet af 1800-tallet skete der en urbanisering, og flere flyttede fra landet til byerne, da en stigende grad af arbejdskraften på landet var maskiner. Dette medførte, at der i 1870 var brug for at sætte spørgsmålstegn og være kritiske over for noget, man sjældent før havde påtalt. I vores film vil du stifte bekendtskab med de mest betydningsfulde kritikere, forfattere og videnskabsmænd inden for det moderne gennembrud. Det moderne gennembrud blev egentlig sat i gang, da Georg Brandes holdt et foredrag på Københavns Universitet i 1871. Det er en litteratur lever, viser sig i, at den sætter problemer under debat. Vi danske forfattere skriver ikke om vores liv, men om vores drømme. Det moderne gennembrud satte også i gang en frigørelse fra blandt andet troen på, at Gud var i alt og overalt, og frigjorde kunsten fra romantikkens synspunkt og panteisme. En af forkæmperne for dette var den tyske filosof Friedrich Nietzsche. I den naturalistiske tankegang er mennesket et stykke natur, akkurat som dyrene er det. Det, der ikke slår dig ihjel, gør dig stærkere. Af alt, der er skrevet, elsker jeg kun det, der er skrevet i blod. I det moderne gennembrud opstod en debat, man populært kalder sædelighedsfejden. Den ligestillede kvinder og mænd i en grad, man aldrig havde set før. Amalie Skram gjorde i sine bøger op med forskellen på frihed imellem køn. Hun var en af de moderne gennembruds mest betydningsfulde kvinder. Det skal være en brud, sukkede fru Ingstad og så rødvild på datteren, der atter gik om på gulvet. Ja, hvorfor har du ikke sagt mig besked om dette i forvejen, mamma? Så kunne jeg have reddet mig i tide. Hvor meget af menneskets personlighed er givet ved fødslen som en arvelig skæbne, men ikke kan gøre sig fri af? Det var et af de spørgsmål, der prægede debatten under det moderne gennembrud. Her talte man meget om forholdet mellem arv og miljø, og en af fortalerne for dette var videnskabsmanden og digteren Jens Peter Jacobsen. Derudover var det ham, der oversatte Darwins evolutionsteori til dansk. Hun havde forestillet sig det hele anderledes, og havde endda også forestillet sig selv anderledes. Mismodigt var hun tvunget til at indrømme for sig selv, at hun følte sig fattig. Omgivet af den rigdom, hun ikke selv kunne opnå. Hvor man i romantikken sagde, at der var så smukt på landet, skrev Henrik Pontoppidan det modsatte. Han var kritisk realist og var optaget af samspillet mellem individ og samfund. Min søn, gentog han, og hele hans legeme skælvede. Mens dette foregik i præstens stue, sad den lille sønner inde på skolen og skjulte sin dårlige samvittighed for læreren og kammeraterne bag en høj stabel bøger. Fra det moderne gennembrud vil de fleste huske Herman Bang. Sammen med J.P. Jacobsen var han med til at gøre litteraturen mere impressionistisk, sådan så læserne selv kunne fortolke virkeligheden. Man beundrer ham som en statue på en sokkel, men stiger han, som jo også har et hjerte, ned fra soklen, for at være et menneske blandt andre mennesker. Foragter man ham som en ligegyldig, eller sågar en uværdig?